Denne video præsenteres af Checkin.dk. Jeff, Dennis, du spillede på top i dag. Hvordan var det? Det var spændende. Det er et stykke tid siden. Jeg har gjort det sidst, men det var sjovt at prøve. Det er lidt nogle andre løb, end hvad jeg er vant til, så det var sjovt at prøve igen. Du scorede et mål i dag. Hvordan var det at få scoret? Det er jo altid dejligt. Altså, mål giver selvtillid, og det gør det her også. Jeg skal score et par stykker mere, men det håber jeg kommer til, når sæsonen starter her om et par uger. Vi har tænkt nogen nedenunder.